Sådan der. Hvad så, alle sammen? Og velkommen til denne kanal. Ja, det er vores første video på den her kanal. Altså, kanaltrailer er det ligesom. Og vi vil spille meget ind på den her kanal. Vi vil spille Kid PvP, ligesom her. Ja, og så vil vi også spille. Hvad for en tal? Vil vi også spille survival games ind på EverPP. Vi går lige ind på Matrix for at lige vise Matrix. Den, ja. Altså, vi er ikke sådan sygt gode. Nej. Det er ikke sådan, at vi vinder sikkert hver gang. Nej, det er overhovedet ikke sikkert. Men så vil vi også spille. Og så vil vi også spille Skywars og Party Games. Skal vi også spille Party Games på et tidspunkt? Jo, det kan vi godt. Party Games. Og så vil vi måske også besøge nogle server og sådan noget. Ja, og så vil vi spille. Yes, og så vil vi også spille en masse Prisons, for eksempel. Den her, det går i Prison. Hvis I ikke kender den, så... Oh shit. Så, og vi skriver alle IP'er i chat, i beskrivelsen. Hvis vi husker det. Hvis vi husker det. Skal vi lige tage en fight? Ja, skal det ikke enden på... Nej, Ulfo, hvis vi dør, så... Tag en fight, er du klar? Ja. Ikke. Nej! Jeg fik det tør. Ja, Ulfo, det er mit gears her. Det er mit gears her. Du får dem begge. Ja, giv mig dem. Go. Min gears her. Så vil jeg nok også spille... Så. Og så vil vi også spille nogle... Fights. 2 1 mod 1. Fuck, han ramte mig. Nej, Oliver kommer. Jeg går på ham her. Jeg går på ham der en. Joshi! Nej, jeg er død. Pis. Ej, nu kommer han bag mig. Ja, det gør pis, mand. Ej, jeg kan godt skide, mand. Lige præcis, jeg er lort til PvP. Jeg er fint nok, men dem her, nu kan jeg ikke gøre en skid. De er sådan lige så gode som dig hver. Ja, så kan jeg bare ikke klappe. Ja. Nej, ikke 2 mod 2, så tager vi lige en... Og vi vil også spille 1 ved 1 og 3 ved 3 nogle gange måske. Ja. Hvis vi får en eller anden med. Og så vil vi også spille med nogen. Jeg tror vi kommer til at spille med Minikrog. Og... Fresh Combo. Ja. Og... Måske... Emil. Hvad nu han hedder på Minecraft? Det ved jeg ikke. Et eller andet med Emil. Og så... Ej, flere pile. Det er så godt. Nej, jeg er i chatten. Jeg kommer til at gå ind i chatten. Nå, undskyld. Er du klar? Ja. Yeah. Nej, vel. Nej. Fuck, du har mange liv. Ja. Og det er så nok også det, vi spiller. Og, måske mere. Ja, hvis vi finder på noget. Ja. Skal vi spille et eller andet nu? Hvad? Skal vi spille Skywars eller SG eller sådan noget? Ja. Lad os spille lidt Skywars. Okay. Vi ses derinde. Og så vil vi også spille... Nu skulle vi jo så spille Skywars og Jars. Lad os gå i gang. Ja, lad os det. Kom. Team. Sådan der. Team. Insane mode. Ja. Så lad os begynde. Og det er insane mode. Og... Jeg tager kit armor. Jeg har ikke noget ordentligt kit. Jeg har kun... Ja. Ekologisk. Du går... Jeg tager den her kiste. Fordi jeg har fuldt armor. Jeg har kun brug for et sværd. Okay, tager du den der kiste? Tager du den? Ja. Ja, så tager jeg den der. Ej, har du et sværd til mig? Et lortesværd. Her. En chantesværd. Der er armor hernede til dig. Fed. Har du nogle... yes! Jeg skal lige chante mit... Nej, jeg blev skudt ned. Pis, lort. Øjeblik. Okay. Kigger du på mig? Ja, det er dig. I hvis der kommer nogen. Jeg skal bare lige en chante. Jeg tror, han er power 3 bug, ham der. Shit. Dem der er ved siden af os. Pas på med at gå op. Ja, han bliver nok skudt ned. Nej, det var tæt på.
Ej, lort. Ja, nu er det bare til det her. Det er jo ikke det, de har brug for. Pas på derovre. Pas på, han skyder. Ja, det... Oh shit. What? Det skader meget. Ja, Lige præcis. Er det Sharpness V eller sådan noget? Ej, det hedder Power. Ja, Power V. Det er Power 3. Men kun for Power V ind på midten. Og de har ikke været i midt. Okay, det troede jeg lige havde. Kom her. Fuck. Han gør klar til at bygge ind mod midt. Jeg har lidt... Nej, jeg kan ikke skyde ham ned. Jeg har ikke en skid. Har du en... Nej, pas på! Åh, shit! Han kan stadig nå at skyde dig. Jeg er under den. Ej, det bliver et kedeligt game. Ja, det gør det virkelig. Skal vi gå ind på den andet? Jeg prøver lige bare lige at blokke mig over. Ja, han skyder bare med. Jeg prøver bare lige jump herover. Kan man ikke. Nej, jeg prøver bare godt noget. Åh, shit. Pas på. Han kan ikke se dig. Så gå ind i midt. Nå ja. Jeg døde af det. Nej, du havde for lidt liv. Ja. Ses i næste game. Ja. Så holder jeg øje med, om der kommer nogen. Ja. Og så er vi i det game. Sidste game. Og Ulf, jeg fik en Sharpness 1 svær. Det er svært. Godt. Har du fået et svær mere? Ja, det har jeg. Men det er lortesvær. Jeg håber, det er okay. Godt, jeg fik... Åh, shit! Den ved siden af os er Power 1 bue. Sæt her. Her. Men jeg vil ikke have det jo. Ja, det der. Har du nogle blokke? Vi fighter. Jeg har blokke. Vend om. Vi går ind i midt. Der ligger ting der. Lottegear. Nej. Der er nogen, der har været her. Jeg måske ikke. Jeg fik... Interpulse. Jeg har en... Jeg har en sygt god bue. Jeg har 5 interpulse. Har du pile? Ja. Ikke særlig mange. Pas på! Baghold! Ulf, jeg går væk. Jeg er død. Nej, jeg døde. Jeg blev underbehandlet på mig væk, og så døde jeg. Nå, Jeg havde en Power 5 bue. hvad så alle sammen? Jeg vil bare sige tak, fordi I så videoen. Ja. Og smid meget gerne like og subscribe. Ja. Det vil jeg være meget glad for. Og så ses i næste video. Hej.